Nå, lad os kigge på, hvordan og hvorledes det ser ud med det, du har skrevet. Må se en gang, hvordan du lige kigger på din egen tekst og på den tekst, som jeg har skrevet. Jeg skriver det, jeg kan høre, og du skriver det, der er rigtigt. Godt. Så på en gang at vise mig, hvordan det er fra starten af. Har du nogen rigtige? Den der mangler jeg bare et T. Den der er rigtig. Den der er rigtig. Den der er ikke rigtig. Den der er heller ikke rigtig. Jeg mangler et F. Den der er ikke rigtig. Den er heller ikke rigtig. Den er rigtig. Den der ikke rigtig. Den der ikke rigtig. Den der ikke rigtig. Den der rigtig. Den der rigtig. Den der rigtig. Mangler bare stort. Er du begyndt at skrive rigtig meget efter, at den her app er kommet? Ja. Har du skrevet mange bøger? Ja. Må jeg kigge? Prøv at vise mig dine bøger. Ja. Du har skrevet... Minecraft. Ja. Far Cry. Ja. 20. Ja. Mine klassekammerater. Ja. Og om slanger. Så du har faktisk skrevet rigtig mange bøger. Det er alt en. Bliver du bedre til at skrive? Ja. Tak.